Dagens Søborg. Fødselsdagen. Kontorchef Schmidt elskede at være noget for andre. Jeg kan ikke leve uden at være noget for andre, sagde hun altid. De fleste andre levede faktisk bedst, hvis hun ikke var noget for dem, men det anede hun ikke. Der havde nu været en død periode, hvor der ikke rigtig havde været nogen at være noget for, udover en syg nabo, som hun havde været så meget for, at han til sidst havde solgt sit hus og var flyttet til provinsen. Og hun blev derfor henrykt, da hun en dag kom til at tænke på, at farmor snart fyldte 100 år. Jeg tror, jeg vil gøre noget for farmor på hendes fødselsdag, sagde hun til sin mand. Det vil sikkert glæde hende, hvis hele familien hyldede hende. Mund, sagde hendes mand, der kendte en del af familien. Hun vil blive lykkelig, påstod fru Schmidt. Når fru Schmidt havde fået en idé, tøvede hun ikke med at føre den ud i praksis. Allerede samme aften begyndte hun at ringe rundt til familien for at indvie dem i sin plan. De skulle alle sammen møde op hos den gamle fru Madsen om eftermiddagen på hendes fødselsdag. Fru Schmidt ville sørge for vin og kransekage, og så skulle de i fællesskab give hende en fin gave. En radio havde fru Schmidt tænkt sig. Sådan en gammel dame vil sikkert blive henrykt for en rigtig god radio, sagde hun. Og Egon har jo en radioforretning. Han kan nok skaffe os den billigt. De fleste af familiemedlemmerne ville gerne være med. Når blot du vil tage dig af arrangementet, sagde de. Selvfølgelig vil jeg tage mig af det, sagde fru Schmidt. I ved, jeg elsker at være noget for andre. Det vidste de alle sammen. Fru Schmidt fortsatte sine forberedelser de følgende dage. Det var en stor familie, fru Madsen havde. Der var børn, børnebørn, oldebørn og endnu et enkelt tipoldebarn, som ikke var fyldt et år endnu, men som fru Schmidt lagde stor vægt på at komme med. Tænk, hvor vanvittigt morsomt det vil være at have alle generationerne repræsenteret, sagde hun. Tipoldebarnets mor tænkte på, hvor vanvittigt morsomt det ville være og lovede at tage barnet med. Fru Schmidt var også inde hos Egon, hendes fætter, og se på en radio. Egon viste hende en af de sidste modeller, et kæmpe apparat med alle mulige tekniske finesser. I får den selvfølgelig til min indkøbspris, sagde han, og glædede sig over, at ingen kendte hans indkøbspris. Og jeg tager den selvfølgelig med og stiller den op gratis. Fru Schmidt sagde, at det var pænt af ham. Den eneste, der endnu intet vidste om de store planer, var festens genstand, enkefru Madsen. En eftermiddag tog fru Schmidt derud for at overbringe hende den glædelige nyhed. Olga, fru Madsens alderstene husassistent og selskabsdame, blev meget overrasket, da hun så hende. Det er vel nok længe siden, man har set dem, sagde hun. Jeg har jo så meget om ørerne, sagde fru Schmidt, uden at oplyse, hvad det var, hun havde om ørerne. Fru Madsen sad og halvsov i sin stol, da fru Schmidt kom derind. Hun missede lidt med øjnene og så forvirret ud. Goddag, farmor. Fru Schmidt rakte hende hånden. Kan du kende mig? Det er Edith. Hvem? Fru Madsen holdt hånden bag øret og mimrede. Edith, skreg fru Schmidt. Karls datter. Ja så, fru Madsen nikkede. Hvordan har Karl det? Jamen far er der død for længe siden. Kan du ikke huske det? Nej, fru Madsen kunne ikke huske, at hun havde hørt det før, men oplysningen gjorde ikke noget særligt indtryk på hende. Hun var så vant til, at den ene og den anden døde, at hun havde opgivet at følge med. Fru Schmidt tøvede lidt med at rykke frem med sin overraskelse. Der forsøgte hende noget om, at gamle mennesker kunne dø af glæde. Noget sådan skete der ikke her. Tværtimod virkede farmoren ikke overvældende begejstret. Jeg vil helst være fri, sagde hun bekymret. Jeg er så træt, og jeg vil hellere være alene, når ministeren kommer. Ministeren? Fru Schmidt så desorienteret på hende. Hvad for en minister? Ham med kaffen. Ministeren kommer altid med et pund kaffe til dem, der bliver 100 år. Det tror jeg ikke, sagde fru Schmidt. Det kan godt være, der var noget om det under krigen, men det gælder i hvert fald ikke i dag. Jo, jeg ved det. Fru Madsen dyppede en småkage i kaffen. Hør nu her, farmor. Fru Schmidt blev altid irriteret, når folk ikke viste en tilstrækkelig taknemmelighed over det, hun gjorde for dem. Vi har tænkt os at give dig en gave. Er der ikke noget, du ønsker dig? Nej, det tror jeg ikke. Fru Madsen tænkte så. Jo, jeg trænger sådan til et par nye tøfler. En ny radio, hva? Fru Schmidt overhørte det med tøflerne. Jeg har jo en radio, sagde fru Madsen. Ja, men den er jo gammel og dårlig. Du skal have en ny og fin.
Jeg vil hellere have et par tøfler, sagde fru Madsen. Fru Madsens modvilje mod at blive hyldet rokkede ikke ved fru Smiths beslutning om at hylde hende. Selvfølgelig skulle hun hyldes, og selvfølgelig skulle hun have en radio. Hvad vidste sådan en gammel dame om, hvad hun selv ville? Hun fortsatte ihærdigt sine forberedelser, og alt var klappet og klart, da den store dag oprandt. Hun havde endda en ekstra overraskelse til farmoren, da hun ankom lidt før det øvrige selskab, for at få lejlighed til at gå i vejen for Olga. Ved du hvad, farmor, sagde hun med henrykkelse i stemmen. Jeg har fået arrangeret, at der kommer en mand fra avisen og interviewer dig. En mand fra avisen? Fru Madsen så forvirret ud. Har jeg ikke betalt? Jo, farmor. Han kommer for at tale med dig, fordi du bliver 100 år. Jeg betaler i hvert fald ikke 2 gange, sagde fru Madsen. Fru Smith synes mindre og mindre om hende. Ved 14-tiden begyndte gæsterne at ankomme, og snart var fru Madsens stue fyldt med en højrostet samling slægtninge i alle aldre. Olga gik rundt og bød portvin og kransekage. Hun var i dagens anledning blevet iført en stuepigekappe, som fik hende til at se komplet tåbelig ud. Fru Smith holdt en lille tale for den 100-årige, hvor hun fik lejlighed til 4 gange at nævne, hvem det var, der havde taget initiativet til festen, og så råbte de alle sammen hurra og sang, hun skal leve. Fru Madsen sad og så fortvivlet ud. Det store og højtidelige øjeblik kom, da Egon slæbte familiens gave, den flotte radio, ind i stuen. Der lød et begejstret udbrud fra forsamlingen med undtagelse af fru Madsen, da den blev hævet op af kassen. Den så virkelig imponerende ud, med flere skalaer og et hav af knapper, som fru Madsen ikke ville have skygge og chance for nogensinde at finde ud af. Med en overlegen mine fjernede Egon fru Madsens gamle radio, som uden hidtil havde været glad for. Jeg tager den med hen i forretningen og sælger den for dig, sagde han. Jeg skal nok få nogle kroner for den til dig. Tak. Fru Madsen, der havde haft den lumske tanke at fortsætte med den gamle radio, forstod, at hun nu havde hørt radio for sidste gang i sit liv. Det viste sig umuligt at anbringe den nye modtager på det bord, hvor den gamle havde stået. Det var alt for lille. Med hård hånd fjernede Egon en samling porcelænshunde fra kommoden og anbragte radioen der. Nu skal du se, sagde han, da han havde fået den sluttet til. Hvis du for eksempel vil høre Amerika, så trykker du den knap og drejer skalaen herhen. Det her er volumenkontrollen, og den knap er tonekontrollen for de høje toner, og den der for de dybere toner. Fru Madsen, der absolut ikke havde ønske om at høre Amerika, så ulykkelig ud. Det er en glimrende radio, sagde Egon, der ikke synes, at den gamle dame virkede begejstret nok. Den har push-pull, variabel selektivitet og automatisk fading-udligning. Disse oplysninger gjorde fru Madsen direkte bange. Hun flyttede sig nervøst i stolen for at komme så langt væk fra den uhyggelige indretning som muligt. Farmor er helt overvældet, hviskede fru Smith til de nærmestående. Jeg tror, hun er henrygt. Det troede de andre også. Midt under demonstrationen ankom en journalist og en pressefotograf. Fru Smith fik bukseret farmoren ind i en fredelig krog i den anden stue. Hun følte, at det var hendes pligt at være hende behjælpelig under interviewet. Har de kaffen med? Spurgte fru Madsen, da journalisten ønskede hende tillykke. Kaffen? Han så desorienteret på hende. Det er ikke ministeren, farmor, sagde fru Smith. Det er fra avisen. Jeg har betalt, unge mand, sagde fru Madsen. Vi vil gerne have lov til at stille dem et par spørgsmål i anledning af den store dag, sagde journalisten. Jeg betaler ikke 2 gange, fru Madsen rystede på hovedet. De må tale højt, sagde fru Smith, som følte sig pinligt berørt ved situationen. Farmor hører ikke så godt mere. De har bevaret en forbavsende vitalitet i betragtning af deres alder, skreg journalisten, som vidste, hvordan 100-årige plejede at være. Ja, fru Madsen nikkede. Hun anede ikke, hvad han spurgte om. Farmor er faldet lidt af på det i den sidste tid, oplyste fru Smith. Det kniber med at bevæge sig. Det er klart, men ellers er hun vel rask og røre, kan vi vist godt skrive. Jeg går ud fra, at hun stadig har en skarp hørelse og et godt syn. Farmor er jo lidt døv nu, og hun ser heller ikke så godt mere. Fru Smith trak lidt på det. Men i betragtning af hendes alder, sagde journalisten, så kan vi vist godt sige, at hun har bevaret sine sansers brug i forbløffende grad. Hvad er det, I taler om? Fru Madsen følte, at samtalen efterhånden var blevet uden om hende. Vi taler om dem, råbte journalisten. De må vel kunne huske en masse, når de har levet i så mange år.
Ja, jeg husker godt, sagde fru Madsen. Jeg husker godt, at jeg har betalt. Kan de for eksempel huske noget fra krigen i 64? Journalisten stillede spørgsmålet, efter med nogen vanskelighed at regne ud, hvor gammel fru Madsen havde været dengang. Krigen, fru Madsen tænkte sig om. Ja, det husker jeg godt. Der var mange tyskere, der gik og sang, og så var der luftalarm, og vi måtte gå i kælderen. Og så døde kejser Wilhelm, og englænderne kom. Det var ikke den krig, farmor, sagde fru Schmidt irriteret. Det var meget senere. Journalisten sagde, at det var lige meget. Han ville bare gerne til sidst have at vide, hvad den gamle dame selv mente var årsagen til, at hun havde nået så høj en alder. Deres farmor har ikke været afholdsmand, eller antiryger, eller dyrket sport, eller andet, vi kan skrive, spurgte han henvendt til fru Schmidt. Næh, så vidt jeg ved, har farmor røget indtil for få år siden. Nå, så er det nok tobakken, der har holdt hende ung, mente journalisten. Så skulle de lige have et par billeder. Fødselsdagsbarnet blev anbragt med en avis foran sig for at vise, at hun endnu var i stand til at læse uden briller. Fotografen skulle lige til at skyde, da han opdagede, at hun vendte den på hovedet, og han fik skyndsomt fejlen rettet. Så, sagde han, sid så som om de læser i bladet. Det gav et spjæt i fru Madsen, da blitzlampen lynede. Hun tabte avisen på gulvet og sank sammen i stolen. Et øjeblik troede de, at hun var død af chokket, men ved forenede anstrengelser lykkedes det dem at få kaldt hende til live igen. Fotografen insisterede på at tage endnu et billede, og til hans store overraskelse overlevede hun også det nye chok. Det havde jeg faktisk ikke ventet, betroede han journalisten, da de stod ude på trappen. Gamle fru Madsen blev på ny slæbt ind til selskabet i den anden stue, hvor hun nervøst spurgte, om ministeren havde været der. Det havde han ikke. Gæsterne havde under hendes fravær spredt sig i højrystede samtalende grupper. For de flestes vedkommende var det længe siden, de havde set hinanden, og mange havde aldrig set hinanden før. Fru Schmidt vimsede rundt mellem dem og snakkede lidt med dem og fandt ud af, hvordan de var i familie med hinanden, hvad der ikke lod til at interessere dem særligt. En gruppe yngre mennesker var i gang med at prøve den nye vidunderradios mange muligheder, og dens larm overdøde næsten hylende fra tipottebarnet, der ikke befandt sig særlig godt. Det var en virkelig fordel for fru Madsen, at hun ikke hørte så godt. Hun sad helt for sig selv og så ulykkelig ud og ventede bare på, at ministeren skulle komme med kaffen. Selskabet havde efterhånden helt glemt hendes eksistens. Kun fru Schmidt kom nu og da hen til hende og spurgte, om det så alligevel ikke var morsomt, at de var kommet for at hylde hende. Og fru Madsen sagde ja og så endnu mere ulykkelig ud. Endelig kom det tidspunkt, hvor gæsterne brød op. Det forekom fru Madsen, at de havde været der i dagevis. En efter en kom de hen og sagde farvel til hende, og 4 af 5 sagde, at de kom igen, da hun fyldte 200. En bemærkning, de selv lå meget af. Da Egon tog afsted, bad fru Madsen ham som mindelig om at lukke for radioen. Hun anede ikke selv, hvordan man gjorde det, og forudså med angst, at hendes stue skulle være fyldt med uafbrudt larm, til hun engang døde. Fru Schmidt var den sidste, der gik. Har du haft en god dag, farmor, spurgte hun. Fru Madsen nikkede. Jeg kan bare ikke forstå, at ministeren, begyndte hun. Nu skal du holde op med at tale om den minister, sagde fru Schmidt vredt. Hun var efterhånden kommet til at hade den fjollede minister. Inde på bladet var journalisten ved at lægge sidste hånd på interviewet med den 100-årige. Fru Madsen er åndsfrisk som en 50-årig, skrev han som overskrift. Kan læse sin avis uden briller. Fru Madsen om dengang preusserne rykkede op gennem Jylland. Mener selv, at tobakken har holdt hende ung. Jeg tror virkelig, jeg har gjort farmor en glæde ved at arrangere den fest, sagde fru Schmidt ved aftenen til sin mand. Så var det da godt, du gjorde det. Det var en skam, jeg ikke kunne nå derhen, sagde han og så den anden vej. Det er altid en rar fornemmelse at have gjort noget for at glæde andre, vedblev fru Schmidt. Og sådan set har jeg ikke været særlig meget for farmor før. Nej, egentlig ikke, sagde hendes mand. Olga hjalp fru Madsen i seng. Det har været alt for anstrengende for fruen, sagde hun. Nu skal de bare sove. Er de sikre på, at ministeren ikke har været her, spurgte fru Madsen. Han kommer nok i morgen, trøstede Olga. Tror de ikke? Fru Madsen nikkede med tårer i øjnene.
Olga hjalp hende ned i sengen og stoppede tæppet om hende. Sov nu rigtig godt, sagde hun og slukkede lyset. Et øjeblik efter sov fru Madsen. Hun drømte, at ministeren kom og gav hende en hel sæk kaffe. Som tak forærede hun ham den nye radio.